I dag skal vi vise jer lidt om vores nye hus. Der er godt nok en eller anden dum, gul lille lort rundt. Pikachu! Han skal bare følge sig. Det her det er som regel mig og Max 1148 nye hus. Og Max 1148 kommer lige om lidt. Det har vi lige fået bygget i dag. Og ja, det synes jeg bygges færdigt. Dernede er Max 1140, det er mig og hans hus. 107 og Max 1140. Og ja, det var det. Så går vi videre til det næste. Det er en god ven, der hedder Frederik. Han har lige oprettet sit plot i dag. Men i aften der vil vi lægge en video mere ud, hvor vi ser, hvordan det vil komme til at se ud. Og ja, det var så det. Så går vi lige over og ser rummet indeni. Det her det er altså vores rum indeni. Og ja, det er altså ovenpå. Og det er ikke snart facade, og det er meget nybygget. Ja, og det er sådan, det bliver lært. Og hvis nogen af vil join, så er det plain dansk, og så kom endelig til Innovations Plot og købe nogle ting. Hvem Western Diamond blokke og Diamond og sådan lidt forskelligt. Og ja, så bare sige, husk at join. Vi ses. Ses YouTube!